Hvad så alt sammen? Nu er stjernerne kommet til noget solvandsmagning. Og vi har 5 forskellige varianter, som vi skal prøve at gætte og se, hvad der er hvad. Så let's go. Det her er cola. Nu er vi frem med smagsløgene. Det er faktisk kun en booster. Eller den første, det var billig cola. Første Cola Zero, det er billig cola. Kan du finde ud af dig selv? Faktisk kun det er normal cola. Og nu er det stjernesur, så jeg starter her. Det er Pepsi Max. Faktisk kun en booster. Den billige cola light. Og faktisk Kondi. Og det er Coca-Cola. Og så blev færdig med solvandsmagning, og det vil sige, at den blev 3-3. Så vi må tage en par 2 næste gang, og der vinder stjernen selvfølgelig. Så hvad vi se, vi drikker næste gang. Følg med på kanalen.